Det var så Obama, og nu skal vi have en ny gæst i studiet, og det er Henrik Mogensen. Nå Henrik, du er jo herinde, fordi du er blevet overfaldet, fordi du er homoseksuel. Ja, det er desværre rigtigt, og det fatter ikke folk gør det, men jeg havde været inde på en homoklub, og fordi jeg er single, og da jeg så går ud, klokken er 11, der går jeg så ned ad gaden, og begynder jeg at bemærke, at der er 3 drenge, store drenge, der går efter mig, bliver ved med at gå efter mig, og jeg begynder at halvløbe, men de er hurtigt i god form, og det er jeg ikke. Men så kommer vi ud på en bro, og de indhenter mig så, og så begynder de så at slå mig og tæve mig. Ja, og hvor mange gange er det så sket? Jamen det er sket nu 4 gange faktisk. Nå, det var ikke så godt. Nu har vi et spørgsmål fra Twitter for en, der hedder Bo Jensen. Og han spørger om, hvornår du fandt ud af, at du var bøsse. Og om du har sagt det til dine forældre. Altså, jeg er 25 nu, og det var da jeg var 20, så det må være 5 år siden. Men det er jo ikke noget, der lige sker fra den ene dag til den anden. Det var sådan en længere periode, hvor jeg bare vidste, at fordi jeg havde været sammen med nogen fra det andet køn inden, så kunne jeg bare mærke, at det ikke var det rigtige. Og det der med mine forældre, de er Jehovas vidne, så de tog det ikke helt så pænt, og jeg ser dem ikke så meget mere. Er du så stadig Jehovas vidne, eller hvad? Det kan jeg jo. Jeg er blevet kristen. Der er nogen, der ringer. Hallo, det er Jimmy. Det er Jens Bo. Goddag, Jens Bo. Hvad så? Jeg vil gerne stille et spørgsmål til bøssen. Men du spørger bare løs. Ja, altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor han kan være kristen, nu når han er bøsse, fordi så følger man det gamle testamente. Ja, hvad har du så at sige til det? Jamen, jeg synes, det er helt latterligt, at han tolker det jo på en helt forkert måde. Jeg tror, han mener det der med, at hvis man ligger i seng med en anden mand, så skal man dø. Der er nogen, der mener, at det betyder, at bøsser de skal dræbes. Det kan også forstås som, at vi bare ikke kan føre os af videre. Tak for i aften, og vi ses næste onsdag. Og tak til Henrik Mogensen, for at du gad at komme i dag. Tak. Tak for i aften.